Så har der været et professionelt Scrum Master kursus, hvor vi har været nede i rigtig mange forskellige ting. Både omkring det underliggende teori, principper, elementer, selve Scrum frameworket for at få det ud med scenarier og situationer. Kigge på done. Hvad betyder det egentlig? En masse eksempler, praktiske eksempler omkring product delivery, arbejde med product backlog og artifacts, teamdynamik, teamhåndtering, hele det at få lavet et effektivt team. Og så også lige forbundet det sammen med nogle forskellige scenarier, cases og situationer, hvad ligger der faktisk hos en Scrum Master. Så 2 dage med en rigtig meget fokus på engagement, på at gøre tingene sammen, og så er en gruppe, som har haft utrolig mange gode spørgsmål omkring praktiske ting, organisatoriske ting, forskellige udfordringer og scenarier. Så jeg tror, de er godt trætte nu, det er også, men det har været nogle gode dage, og rigtig meget at tage videre.